Hvor mange mennesker bor der cirka i Serbien? Shit, altså aner det ikke. A. Cirka 7,2 millioner. B. Cirka 9,5 millioner. Eller C. 11,3 millioner. Der er i hvert fald, det er i hvert fald ikke A. Og det er i hvert fald ikke... Hvad var det på B'eren? 7,2, 9,5 eller 11,3? Okay. Åh, shit, Serbien. Jeg siger B. Det var A. Nej, er det rigtigt? Det troede jeg faktisk ikke. Ja, for jeg tænkte, Danmark, vi er kun sådan noget 5, 6, ikke? Ja, 5. Nå. Mette, hvilket alfabet bruges i Serbien? A. Det kyrilliske. B. Det latinske. Eller C. Begge to. Det er jo svært at sige, for jeg ved, at de bruger det kyrilliske. Men det står også på latin nogle steder. Så er det nok så er det begge to. Det er korrekt. Okay. Så ved jeg, at de bruger, og så ved jeg også. Det kan jeg huske, Sanja, hun skrev sms'er med det. Nå, det er jo sådan. Hvor mange lande grænser op til Serbien? Nej, inklusiv Kosovo? Er det 6, 7 eller 8? Så siger jeg 7, det er min yndlingstal. Det er 8. Hej! Jeg mistede det. Gravhold, ja. Hvor mange Grand Slams har den serbiske tennisspiller Novak Djokovic vundet? Der har vi været med det. Ja. A. 6, B. 10 eller C. 14? C. 14. Det er B. 10. Ej! Vi har faktisk spist der to gange. Ja. På hans restaurant? Ja. Han er ud over det hele. På videoer og billeder. Ja, han er helt... Han er glad for sig selv. Ja, meget. Han gør det sikkert også godt. Ja. Ulle, Serbien har vundet én VM-medalje de sidste 10 år. Var den af guld, sølv eller bronze? Så. Den var sølv. Korrekt. Fedt, du lige lavede det, som om du ikke ved det. Du var der. Jo. Ja, lige præcis. Ja. Så kom jeg til, der var jeg der. Sådan. Stærk. 1-1. Matchball til Mette. Hvad er Serbiens bedste placering ved EM? Er det A. en anden plads, eller B. en fjerde plads, eller C. en sjette plads? Se. Det er korrekt, fjerde plads. Helvede. Tillykke med sejren. Tak. Ja, du vinder med én. Der var tre spørgsmål. Ja, du vinder stadig kun to. Du kunne vundet tre. Nul.